Velkommen til denne læringsvideo, hvor vi vil gennemgå terrænværktøjet i Revit. Op under vores menubar heroppe går vi op under Masking and Site og vælger Top og Surface. Nu har vi mulighed for at placere vores terrænpunkter med de givne koder herover under Evaluation. Så vi kan starte med at lave en kode, der har terræn 0. Sådan. Og så kan vi lave en ny en, der har 750. Den kan vi sætte herover. Så kan vi lave en, der hedder 1500. Og sætte den ned i hjørnet. Sådan der. Og vi kan lave den sidste, lad os sige 500. Og sætte det andet hjørne. Sådan. Og så kan vi lave en lille firkant herinde i midten. Sådan her. 2500. Der og der. Sådan. Og så ser vi findes. Så. Hvis vi så går ud i 3D, sådan her, kan vi se, at vi har en terrænmodel med de forskellige koder, som vi har sat ind. Hvis vi går herind, har vi nogle forskellige værktøjer, vi kan anvende til at aflæse vores koder. Vi kan gå op under den her labelkontur her, og så kan vi trække en linje hen over vores terræn, og så vil den automatisk tilføje koder på de konturlinjer, der bliver i terrænmodellen. Der er også mulighed for at gå ind under Annotate, og så sætte Spot Erasion. Og her kan vi se, hvis vi klikker en gang, sådan der, vil den automatisk lægge den kode ind, som er defineret lige præcis på det punkt. Der er så forskellige måder at arbejde med terrænger på. Vi kan starte med at lave et split af terrænet. Det vil sige, at vi har mulighed for at dele terrænet op i to. Og det gør man simpelthen bare ved at klikke på værktøjet, og så tegner man en eller vælger markeret sit top og surface. Og så kan du tegne en linje, sådan der, og så sige finish. Nu har vi delt terræn op i to, så det vil sige, nu kan vi tage den ene, og så kan vi for eksempel lave den til, vi kan lave den til terræn. Vi kan lave den til sand, sådan. Så nu kan vi se, at vi har to forskellige, modeller, en vi har en jord, og vi har en med sand. Der er også mulighed for at lægge en flade eller en surface ind på sin terrænmodel. Og det gør man ved at klikke på subregion, og så kan du selvfølgelig tegne den form, som du nu ønsker. Og hvilken er sådan her, og så kan vi give den et andet materiale herover. Vi kan sige, at det skal være græs, så kan vi se farveforskellen, sådan. Og vi kan lige gå ud i 3D, og nu kan vi se, at den følger simpelthen terrænet, den her surface her. Så vi skal have vores bygning ind og stå på terrænet, skal vi ind her, og så skal vi bruge den, der hedder Building Pad her. Vælger vi Building Padden, og så kan vi tegne et afrids af vores grund, eller det vil sige vores byggefelt, sådan her. Så ser vi Finish, og så kan vi se, at der kommer sådan en grå firkant, og vi kan se, at den skærer faktisk ud i terrænmodellen. Og hvis vi lige går ind i vores snit her, sådan, så kan vi se, at vores building pad, den ligger på vores stueplan. Her har vi så mulighed for at offset den alt efter, hvor højt vi ønsker vores udgangspunkt for bygningen skal være, så vi kan sige 1500 her, så passer det med sådan nogle, sådan. Så kan vi gå ud i 3D, og så kan vi se, at nu er vores udgangspunkt for vores bygning hævet. Det var lige kort fortalt om, hvordan terræn det virker i Revit. Tak for nu.